I dag skal vi spille Bloxburg inde på Roblox. Her, fordi I må gerne se mit hus, for det er blevet ret pænt. Ja. Så nu går vi lige ind, og så kan I se det, og så tænker jeg, at jeg vil vise jer alle, alle rummene. Så det her er mit hus. Det er meget stort og flot, synes jeg selv, og blåt. Så lad os gå ind. Her står der rigtig welcome og alt muligt. Her er min jakke og sko. Og her er spisebordet. Det er bare helt normalt spisebord. Og her er stuen med et fjernsyn. Og køkkenet, det er helt grønt. Jeg synes selv, det er rigtig flot køkken. Grønt. Og så går vi ovenpå. Og her er badeværelse, et toilet, en bad, og så lige, jeg glemte lige, hvad det hed. Så lad os bare gå videre. Så er der min seng, et gulvtæppe, en kaffekop, nogle billeder og noget lys. Og så er der også mit tøj og 2 planter. Og så det her er en lille bitte terrasse, jeg har. Men den har jeg. Og det er teenagerværelse, en seng, et gulvtæppe, nogle planter, et plakater, en bog, en lampe, noget tøj, et skrivebord, en stol, et billede og så noget sort noget. Og så lige nogle plakater og sådan noget. Så går vi bare videre. Og det her er det sidste rum. Det er babyværelset. Lyserødt, 2 planter, en seng og 2 bamser. Ja. Det var egentlig alt det for det her. Vi ses. Jeg håber, I synes, mit nye hus er blevet rigtig pænt. Og husk at like og subscribe. Det vil gøre mig mega